Den store skalle, der trækker. Den går den vej ud af. Er den god? Har du givet tilslag? Nej, det tror jeg ikke nødvendigt. Den er fandme slugten allerede. Det er bare skalle. Det er ikke skalle. Ja, nej, det er det. Det er en gæb. Den er kraftigt stor. Den er en meter, mand. Hvad siger den så der? Se, den er stor. Kan du se, den er en meter. Har du ikke noget? Den holder målet, og så hente bilen lidt. For helvede, du kan da ikke have ned uden net. Jeg har målebånd med. Hent du bare. Det er lækkert. Det er sgu da en flot fisk, Benny. Det er sgu da flot fisk. Jeg er næsten ikke 10, for jeg er ved at drikke øl. Jeg nåede ikke at få åbent min, jo. For jeg skulle videofilme dig her, jo. Ja, det er da en fin fisk. Det er faktisk Det synes vi da. Der er skalle. Den skubbet op på olien, eller hvad? Vi hænger i bag. Skal vi i vand og hente den, eller hvad? Jamen, jeg har ikke fået mine sko ordentligt på endnu, så jeg er nødt til at stå stille og roligt. Prøv lige at komme her, så prøv lige. Jeg nætter det her, så. Ej, sikkert udløb, den tager der. Ja, der svandt skalle. Helt alene. Ja, sgu da en god gæt. Det er god ud, Har du fireline på? Nej, det er 0,30. Hvad? Det er 0,30. Hvor har du? Kan du ikke lige tage? Hvad er det så? Hvorfor sådan en i? Ups. En flot fisk. Jeg går herned. Jeg kan ikke komme længere. Så skal du bare have en hand til mig. Så hold op i. Hvad så? Jamen, jeg kan da ikke. Du bliver nødt til at køre herhen af mig. Ja, rolig. Jeg kan ikke løbe ud i havret. Den bliver ved med at arbejde. det er meget sjovt. Det er en eller anden, der har glemt det. En vind. Så nu kommer den op i hovedet. Søster. Ja, det var sgu da en flot fisk. Ja, det er en fin fisk, det der. Den holder, Benny. Du behøver ikke måle. Hvorfor er du rundt om et træ? Jamen, tillykke med en, Benny.